is a firestorm. Hej folkens, og velkommen til noget Battlefield 3 Late Night Gaming med Jesper. Nu var det, at vi helst skulle have styr på alt det tekniske. For at lige før, da vi ville tage og starte med film, og så lige da vi startede med film, så blev Jesper kigget på grund af noget med noget punkbuster. Det er Jesper, fordi Jesper er en hacker. Fordi jeg er så god. Oh shit! 2% HP tilbage. Det er sgu ikke for sjov. Nej. Au. Det der, det giver fandme på fjernsynlinjer. Det gjorde det. Jeg tror, jeg vil have til at sidde her. Den lille mikrofon. Inden jeg får min Blue Yeti, som jeg også skal købe på et tidspunkt. Fuck, der er mange ting, jeg gerne vil købe lige for tiden. Man, hvorfor gør vi ikke sådan, det kunne også tage squat? Det ved jeg ikke. Det vil vi så gerne have. Hvad? Hvorfor gør vi ikke det? Det er fordi, så er det bare nemmere at se, hvor vi hinanden er. Det kan vi godt gøre. Squat. Deep squat. Great squat. Okay. Great. Great. Okay, bare join. Bravo. Bravo? Ja. Skynd dig. Oh, join. Private. Så, nu er private. Super duper. Så er vi nu med til at gå ind. Åh, satan. Jeg synes, det er meget... Okay, det er heller ikke så mange, der er ingen mere. I forhold til før. Vi filmer nok ikke hele gamen. Så bliver det i hvert fald ufattelig langt. Jeg er i hvert fald satan. Men jeg sagde, vi skal spille til 1000 igen. It's short. Hvad sker der? Hold da. What the fuck? Ah. Fuck, hvor fail. Nej, i det mindste disconnected den der ikke. For spam. For spam? Spam crew. Fuck man. Han var easy kill for mig. Ja, det er fordi jeg har fået 95% assist. Man kan så kun få 98% eller 99%. Ej, så kommer der en lag spike. Lige når jeg skal tage skyde. Kan man ikke gøre sådan en gat, når den er mere sættig? Nå, det tror jeg ikke. To sek, guys. Okay, så er vi tilbage igen. Jeg skulle lige fikse de lag spikes, der kom. Så tror jeg, at der er styr på nu.
folk, man er forelsket der, bro. Hvad sker der, for jeg får nogle voldsomme lagspikes lige her? Men er det ikke fordi, du filmer imens? Nej, det tror jeg ikke. Det burde det ikke være. Det plejer jeg ikke at have problemer med. Altså, jeg plejer nogle gange at have den her film i Eurotruck, men så plejer jeg bare at gå ud og køre Game Booster, og så er det styr på det. Ja, okay. Først var det på grund af min harddisk, den kører fucking shit, fuck gør det. Hvad sker der for, at jeg får lagspikes? Det er virkelig noget. Kan du så ikke bare skrue din affit lidt ned? Jeg gider ikke køre den på lov. Men jeg tror ikke, det er grafikken, der gør det heller. Jeg kan godt lige prøve det. Jeg tror ikke, det er derfor. Jo, det var nok derfor. Det kan godt ikke gøre det. Men det var ikke FPS'en der. Sådan er der jo. Nej, det var harddisken, der gik ind og forstyrrede FPS'en, og så fuckede det hele op med en stor kollision. Men nu skulle det sådan være fix. Hvad er det til? Der kom det ind igen. Naivt. Jeg lægger altid når en iPhone. Det gør jeg ikke. Det er mest sådan, hvis jeg spurgte, så jeg hopper og skyder på samme tid. Jeg kan bare ikke forstå det. Jeg synes, det er så underligt. Men det kommer ikke noget lige nu. Der er kun kommet en, siden jeg skruede ned, så... må den ikke... Ej, ham der med crossbow, han er så træls. Jeg kan ikke godt vide, hvordan man får den. Jeg sad noget med, at man skal have premium eller sådan noget. Sådan noget pis, som man skal betale ekstra for. Det ved jeg sgu ikke. Sådan noget pis. Ej. Stress. Jeg skal prøve. Ja. A91, den er altså også motherfucking sindssyg. Au. To sekunder igen. Okay, så er vi tilbage igen. Og det har jeg gjort. Det er, at jeg er ved at ændre, så det bliver på 30 FPS i stedet for 40. For at se, om de gør det lidt anderledes. Og det er ikke engang sikkert, at jeg selv kan løbe til at køre det på 30 FPS. Det kan godt være, at jeg går psykisk ned over, at det er sådan... Jeg tror... Ja, undskyld for det, men... 2 sekunder. Yep, så er vi endnu en gang tilbage igen. Og nu har jeg fundet en FPS-indstilling, der passer mig. 35. Det passer faktisk mig meget godt. I hvert fald sådan. Altså, jeg vil helst køre det på det der over 40. Men 35 er også meget tilpas. Altså hellere performance end grafik.
Jamen altså, jeg kunne jo godt skrue den op, men det er bare... Der plejer ikke at komme de der leg spikes. Altså performance... Det vil jeg hellere have. Nu vil jeg også gerne lige have lidt grafik med i det. Nu skruer jeg den altså op igen. For at se, hvis der stadig kommer leg spikes, så skruer jeg den ned igen selvfølgelig. Altså, jeg ved godt, at I ikke gider sidde og se, for at der ikke er igennem det halve af spillet. Jeg hader selv at se, hvordan jeg skal sidde og kigge på sådan nogle, der filmer noget, hvordan de lægger igennem det hele. Det er så irriterende. Det gider jeg sgu ikke. Jeg prøver. Satan. Hvad nu? Hvad nu? Jeg vil plukke lige hovedet af en sniper, og bare lige løbe forbi. Dejligt. Det må være rart. Han nonskudde den bare lige face. Der kommer ikke leg spikes mere. Nej. Ja. Så både ordentlig kvalitet og så... Jeg tror jeg prøver med det samme våben som Jesper bruger, eller har brugt M416. Fordi, har du ikke skruet rimelig meget for din brightness? Det har jeg nok. Det er så bare sådan noget. Wow, tænk ikke lag der i øjen. Det er så dejligt ud faktisk. Yes. Så er det bare sådan en gøbe. Hvis jeg ikke er i US, så er jeg Russians. Så skal jeg jo være sniper, mand. Når jeg kan få min yndlingssniper, så skal jeg få også udnytte det. Så bare prøve at blive kigget. Nej, jeg tror, at alle var med til at på den her server. Jeg gider fandme ikke det pisse, men jeg godt må bare shotgun. Fuck. Det er min gun. Nå. Man må ikke bruge den her... Man må ikke bruge shotgun. Jeg blev kækket, og nej, jeg blev bare dræbt af admin. Den her LMG, den kan jeg ikke finde mig til. Det er bare, der er ikke noget, jeg har ikke nogen grip til den eller noget. Det her, det går fucking dårligt lige nu. Ja da. Tiden er sådan set. Kom on, der kommer en der. Hvad er der for? Hallo.
Er du medic? Ja. Hvorfor? Det er bare... Jeg er ikke rigtig sådan... Du er ikke rigtig revive mig sådan... Jeg vil sige for død.